Ja, er du klar? Det er godt. Så tænder vi for gas. Og sådan. Kom så med gnist. Uha. Sådan der, så kører det bare. Uha. Uha. Så er det bare at vente. Og vente, og vente. Måske skulle den have længere ned. Så kan det andet ikke noget. Vi skal ikke bruge 2 for, vi skal kun bruge 1. Det er ikke ramme hele vejen. Okay, kan du beholde det fint? Vi skal kun bruge 1. Farmer op på siden. Og hvem skal have et hul i? Det begynder at boble. Det skal være rigtig varmt. Det ringer snart. Mål! Den kan lide det, kan. Den kan lide det. Og du brugte vand til at få det der samlet? Hvad? Og du brugte vand til at få det samlet? Ja, bare skru helt op for det. Nej, det skal ikke op for det.